nu. Hvordan er det at arbejde i et hjem for handicappede? Kæft, det er et lortespørgsmål. Jeg troede, det var seriøst. Hvad fuck er det for noget pisse at fyre af? Det betyder genfødsel. Det, som skulle fødes på ny, var den klassiske oldtid med idealer som klarhed, fornuft, skønhed, mennesket i centrum og en stærk sammenhæng mellem kunst og liv. Men i renæssancen var og er vist en illusion. Langt de fleste af de mennesker, som levede i renæssancen, opførte sig. Hold nu kæft, din fede lort. Men fuck, hvor du her skal sige, at du sidder og snakker om lort fra ende til anden, du gør. Men som sagt, så betyder renæssance genfødsel. Fede nar. Er det hårdt hele tiden at skulle være der for dem, sådan at hjælpe dem? Hvad mener du med det? Hold nu kæft, din fede ko. Mange medicinalvirksomheder har travlt med at søge om patent på kemiske stoffer, som efterligner biologiske virkemåder af kokomin, et af aktive stoffer i pytokurkuma-kapsler. Årsagen til denne aktivitet er, at laboratorieundersøgelser har påvist en lang række gode egenskaber ved kokomin, blandt andet at stoffet kan undertrykke nuklear. Det ved vi altså godt. Hold nu kæft! Synes du ikke bare, det er pisse træt, for at afbryder hele tiden? Nå, hvor kom vi fra? Hold nu kæft! Hvad er der galt med? Jeg synes godt, man kan høre på dig, at du er midt i din kvindelige cyklus lige nu. Jeg tror måske, du skulle have blevet hjemme fra arbejde i dag og lige have taget en dag fri eller sådan noget andet, fordi jeg synes bare, at du sidder og råber og snakker om ligegyldige ting ud over det hele. Jamen for fuck, så hold nu kæft! Jamen fuck, du var så pisse præg, pigerne! Yeah!